har lige købt fødselsdagsgave til en 18-årig pige. Hun bliver 18 år her på næste lørdag. Det vi har købt, det er hagesmæk. Nye størrelse. Større størrelse faktisk. Og det synes man, hun er en større grin. Så har vi Huxleys, som er sådan nogle renseservietter med tilhørende instruktionsmanual. Sådan. Ja. Så har vi nogle anatomisk slut. 2 stykker. Og der er en med en og en med snegl. Så det er vores sutter. Så har vi en sutteflaske som med and på. Og så har vi mad. Her har vi æble og fiske. Og det er økologisk selvfølgelig. En mindre. Og til at have det hele i har vi en Hello Kitty-taske. Det er lidt friskiltet. En Hello Kitty-taske. Så det er vores veninde Frederikke, som bliver 18. Tillykke med fødselsdagen. Du vil altså være vores lille baby.